Har du set det her fuglelort? Ja. Det var en af dem, jeg skulle låne cykler af, har taget deres cykelnøgle. Ja, mor! Hej! Hej, Frederikke! Vi er i Aarhus nu, og vi skulle egentlig have været på Poke Cycling. Men det er noget med. Og så er der en, der har glemt at tage sin cykelnøgle til at blive her i Aarhus, og så har hun taget den med til Barcelona. For tak, helvede, Linda. Tak, Linda. Og det har Mathias selvfølgelig ikke husket hende på, at hun skulle efterlade nøglen, så tak til Mathias også. Det er fordi, at jeg tænker, at alle kvinder, they know their shit, jamen, du har but ret. They don't. Så nu er vi på Poke Walk. Hvad er det nu, planen er nu? Vi går op til musikhuset, hvor der ligger fire pokeløres. Så sidder vi lige deroppe, så ligger lidt sol, får noget vand. Nå, så vi, har vi droppet cyklerne, eller hvad? Nej, jeg er stadigvæk ved at få fat i cykler. Okay. We will work something out. Ja, nemlig. Indeed. We will do as we're told to do. I'm running here. I'm running there. Hatching all the eggs in my Pokemon Go. I don't care. How I look in front of the people. I'm still running. Og jeg lige har set Frozen, ja, det tror jeg nok. Snor der slet ikke? Hvor er Mette? Hun er lige at købe vand til os. Vi har fanget 8 Pokémoner, mens vi har været her. What? Er der løs? Der er 2 løs lige her. Jamen, så skal jeg lige. Hva? Jeg har det ikke for nogen fremmede. Nej. Kan du ikke se det? Ha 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 ha. Ej, så blev der lidt dukket. Du havde også lidt en speciel ånden. Jeg kunne godt lugte den. Nå, jeg skal i Wolf nu, og det bliver for fucking sindssygt. Ja! Det er fucking kedeligt at være i Wolf. Jeg har lige evolvet med Lucky Egg i en halv time. Fuck, det var kedeligt. Men jeg steg 3 levels. Jeg lige lånt en trøje af Bitteven. Ej, hvor er det hyggeligt. Den kender jeg godt. Det er for fars lejlighed. Vi har en til du. De passer godt sammen i farven. Og det er også for min lejlighed. Det er også for fars lejlighed. Dengang jeg boede alene, Mathias. Og vi har kun kendt hinanden i 5 år. Det kan blive den ene, så kan jeg godt være rigtig. Så er det rager her. Vi har lige gårdpiknik. Nu skal vi ind og have fødselsdagskage. Hej. Hej.
Vi skal have kage. Er det hende, der snitter til drengene? De er så gode. Prøv lige at se et lag. Og så 10 hindbærsnitter, som skal ned til København. Skal de nu forgiftes igen der? Yes, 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 yes. Nå. Ej, der er jo sjældent nogen, der bliver ked af det. Nå, det var alligevel. Ja, så det, I ikke ved, det er, at det er alt sammen er toste kage. Nej. Det, jeg tror, vi spiser det i bussen. Nej, det skal med i bussen. Jeg tror, det er, at de har kørt om mig. Ja, og jeg skal trække her. Ja, tak for det. God søndag. Hej. Hvor varmt skal dit være? Det er næsten to sekunder langsommere at syge frem. Ej, der er gap, du skal. Ja. Kan vi lige lade, som om vi ser OL? Ikke far? Jurgen, man sidder også med... Lige, uha. Ja, det er godt, Jurgen. Den er god. Den er helt... Ja, det er godt. Ja. Ja, det er så godt. Behøver vi ikke lade, som om vi ser OL? Det gør vi rent faktisk. Så skal vi have hovedet hale, og så skal vi have nusset tæer. Ah, for helvede, det var... Fuck, det er sgu da pisse varmt, det er da det, jeg siger. Undskyld, hvad var det, du sagde, jeg var? Sagde du... Er du godt blandet på det? Nej, havde du? Mener du det? Nå, jamen er det konkurrent? Jeg hader, når det bliver koldt. Ja, jamen det er også træls. Har du fødderne i? Det kan jeg slet ikke. Ha, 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 ha. Ej, det er virkelig varmt. Så får drengene til at hænge noget mere koldt vand, for nu er jeg lige op det sidste. Ja, drengene kan ikke gøre det for os. Skal du have cola? Er der cola? Det vil jeg gerne have. Ej, hvor er det wellness, det her. I får ikke noget, hverken fodbad eller cola. Nej, de kigger også bare på deres telefoner. Ej, tror, de tager slet ikke det. Mest. Ej, fuck. Ej, det må vi heller lige, vi må heller lige holde øje her. Var det det samme? Så skål. Så de der, og drengene, de sidder bare med deres telefoner. De tager slet ikke OL lige så seriøst som os. Vi tager det ret seriøst, ikke også, mor? Fordi de der lækre briller, han har på, de er heldigvis ved at være så dårlige. Han næsten ikke kan se noget. Han ser sig. Er det egentlig så dum ud, når han sidder med dem? Nej, sådan sidder du nu. Du går sådan. Er det Birkenstock-løsning? Du kan træde på dem, så giver det ingenting. Du kan træde på dem, og så giver det ingenting. Hvis jeg mødte dig, det var første gang, jeg mødte dig, og du lige briller på. Så skulle du bare løbe. Nogle gange så er det... Problemet er så ikke noget, du har dårligt. Sådan siger du. Jeg elsker mig. Tager du at tage mig for pengene? Nej, det har jeg godt nok ikke taget. Det har du. Ej, du har taget mig for pengene. Det er smule nok alligevel. Det er smule nok alligevel. Jeg sad til på som en gårdmands datter, hun gjorde en vælte herude. Gårdmands datter? Ja, og går man til husbrug. En hals han har. Ej, han går nok ikke særlig pæn. Det er fordi, han kan trække vejret igen. Han er forhåbentlig langt hår. Det er rigtig sand op, det her. Ja, så tager vi lige. Du kan godt stikke mig. Skidt. Fordi at nu mit er ved at blive kold. For helvede, det gør nuller. Åh, for satan, nej, det er godt nok virkelig varmt. Jeg mener det. Du skal ikke kigge sådan der. Nu regner det igen. Ja.